Sådan en dag som en dag, det viser, hvordan folk her i Ringsted virkelig er sammen. Der er et fællesskab. Jeg spiller trommer. Det har jeg gjort i 3 år. Det gør mig glad, når jeg kan se, at jeg gør en forskel. In the moment, så er det bare så perfekt og dejligt, og man tænker bare, wow, det her det er fandme fedt. Altså. Jeg arbejder som DJ på Crazy Daisy her i Ringsted. Jeg dyrker parkour. Det underviser jeg i. Det synes jeg er ret fedt. Det dedikerer jeg rimelig meget af min tid til. Jeg bruger det så til at komme lidt væk fra det hele og få tankerne på ret køl og bare når jeg lige har brug for et øjebliks fred. Jeg er ikke flyttet væk efter jeg flyttede hjemmefra. Det har jeg gjort fordi at jeg har nogle fantastiske veninder og en dejlig familie der bor her i byen, som jeg selvfølgelig ikke har lyst til at undvære. Jeg har selv oplevet, hvad hedder det, at være uden for fællesskabet, at være mobbet, da jeg var 6-7 år gammel og lige startede i skole. Og der flyttede jeg skole og kom videre til nogle bedre ting. Og siden da har det været meget vigtigt for mig at finde nogle fællesskaber, hvor man er sammen med nogle mennesker, hvor man bliver rigtig glad, og det synes jeg virkelig er det vigtigste i livet. Det er sådan lidt en escape for mig, og så fællesskabet. Altså, det er fedt at spille i band, og det er fedt at spille med sine venner og sådan. Nogle siger det højt, og nogle siger det lavt sat, men mit mål er at komme til at spille min egen musik, jeg har lavet på Apollo-scenen på Roskilde Festival. Der er sådan ting, der er meget langt væk fra hinanden, hvis vi forstår det. Sådan, der er sådan Ringstedet, og så er der Outlettet, og så er der herude på torvet, og tingene er sådan ret langt væk fra hinanden. Altså, jeg savner lidt nogle ting for nogen på min alder. Der er ikke så mange koncerter i Ringsted. Altså, hvis man kunne hyre nogle flere mennesker til at spille i Ringsted på nogle tidspunkter andre end store events som Ringstednatten, så det ville være fedt. Helt klart. Vi fik faktisk bygget den på kurbanen her for et par år siden, men den holdt ikke så længe, for den var ikke så godt bygget. Fordi vi havde ikke midlerne til at købe nogle ordentlige materialer eller nogen, der kunne bygge den, så det var noget, vi gjorde. Hvis jeg skulle lave noget om i den her by, så skulle der være en mulighed for de unge mellem 16 og 18, der ikke er gamle nok til at gå i byen. Der skulle være noget til dem. Noget, jeg synes, der er rigtig fedt ved Ringsted, det er helt klart alle menneskerne, der er her. Der er en rigtig god glæde ved byen, og alle folk, de kan godt lide at være her. Og specielt sådan en dag som i dag, jeg kom ned her på torvet, og alle folk går og snakker med hinanden. Det er simpelthen så hyggeligt.